Hej, Christian. Nå, Gumle, jeg skulle lige til at sige, nå, snart Gumle, han kommer. Og ja, det gjorde du. Så kom Nej, jeg bare. Så kom du bare, det var godt. Mm. Ja, har du haft det godt? Ja, det synes jeg, jeg har. Hvordan? Yes, du ser ud til at have haft rigtig travlt. Ja, jeg har haft mega travlt. Hvad laver du? Jeg har lavet alt for muligt skælligt. Det hedder alt muligt forskelligt. Ja, ja, alt for muligt skælligt ting har jeg faktisk lavet. Gumle. Ja. Ja, men kan du se, jeg har også lavet nogle ting her. Ja. Yeah. Eller jeg lovede, dem har jeg ikke rørt ved. Nej, men hvem er den der mennesker, der står dernede? Dem hernede, det er ypperste præsterne. Åh. Oh. Ja, de tre er ypperste præster, men så står der ham her i midten. Ja. Yeah. Det er Judas. Nå. Oh. Judas, han er gået ned til ypperste præsterne. Men skulle han ikke spise aftensmad med de andre? Jo, men han går også op til dem om lidt. Nå. No. Men nu skal du høre, hvad han siger. Han siger til ypperste præsterne, jeg ved godt, at I vil gerne have fanget Jesus. Ja. Jeg kan godt hjælpe jer. Hvis I giver mig penge for det, så skal jeg nok hjælpe jer med, så I kan fange Jesus, uden at der er nogen, der opdager det rigtigt. Åh, nej. Jo, det siger Judas. Jamen, er der ikke nogen, der kan advare Jesus? Sagen er, at Jesus faktisk godt vidste det. Judas, ja, han går op til de andre og spiser sammen, ja, med dem. Og Jesus, han siger, dengang, at de sidder og spiser harpe, så siger Jesus, der er en af jer, som vil forråde mig. Der er en af jer, der vil angive mig. Og de begynder alle sammen at spørge Jesus, dem der sidder tæt på, der kan høre det. Jesus, det er vel ikke mig, det er vel ikke mig, siger de. Så siger Jesus og rækker en hånd frem mod brødet her. Og det samme gør Judas faktisk i det samme. Så siger Jesus, det er ham, der rækker frem og tager af brødet sammen med mig. Det kan man se, han gør jo. Ja, det er det. Ja. Straks efter, at Judas han har fået brødet at spise, så skynder han sig ud igen. Åh, nej. Jeg tror, han er rigtig... Ja. Rigtig, han skynder sig ud her og væk. Ja. Ja. Men Jesus, han tror, han rejser sig op. Ja. Ja. Og så tager han noget brød herhen fra fadet. Og det står der faktisk noget om i Bibelen. Nå, det skal vi høre så. Jeg kan prøve at læse det for dig, Gunne. Så tager, mens de spiste også, så står det her, så tog Jesus et brød. Ja. Så tog han et brød hen fra fadet, og så brækkede han det i stykker. Og så siger han, dette er mit legeme, som gives jer. Ja. Han tog også, sammen med brød, så tog han også vinen. En af dem heroppe, de havde vin i. Og så siger han, dette er mit blod, pagtens blod, som gives for jer. Oh. Ja. Og hver gang I spiser brødet og drikker vinen, så skal I huske på det, at jeg gav mig selv for jer. Ja, Christian, det er ligesom præsten gør det henne i kirken. Det er helt det samme, som præsten gør henne i kirken, når vi holder nadver, kalder man det. Yeah. Det underlige ved det var, at Jesus han gjorde jo det, inden at han døde på korset. Jesus vidste alt, hvad der skulle ske. Ja, og han sagde, dette er mit legeme, og dette er mit blod, som gives for jer. Ja. Jesus han sagde også til disciplene, om ikke ret lang tid, så vil I alle sammen forlade mig. Ja. Men Peter han siger, Jesus, om så alle de andre forlader dig, så svigter jeg dig aldrig. Nej. Om så jeg skulle dø sammen med dig. Ja, det går godt for Jesus, at han har Peter, som aldrig vil gå væk fra ham. Aldrig vil svigte ham. Ja, men Gumle, ved du hvad? Nej. Jesus han siger og vender sig om og siger til Peter, i morgen tidlig, inden han den galer to gange, så har du fornægtet mig tre gange. Ej. Gumle, hvis du kommer i morgen, så skal vi prøve at høre mere om, hvad der sker. Okay, så gør jeg altså det. Ja, det gør du. Ja. Og det bliver meget spændende. Ja. Men Christian, så ses vi bare i morgen. Så ses vi i morgen. Så hører vi mere om det. Så hører vi mere i morgen. Okay, Gunne. Ja, hej. Hej.